Hej, og velkommen til den her introduktion til investeringsforeningen MW Compounders. Vi vil forsøge i løbet af den næste måske lille halv time at løbe igennem vores præsentation, som vi normalt giver til medinvestorer. Det helt korte resume og introduktion til MW Compounders, det er, at hvis du vælger at blive medinvestor hos os, så får du medejerskab af 20-30 aktier fra det globale aktiemarked. Vi leder efter det, vi kalder compound-aktier, som er selskaber, der er på en god, langsigtet rejse, og som vi køber, når der er en attraktiv værdiansættelse. Vi har en klar investeringsfilosofi og investeringsproces, som vi har kørt med i hele den tid, vi har været i gang med investeringsforeningen. Du kommer til at investere sammen med Dan og mig. Vi har over 90% af vores investerbare penge placeret i vores to fonde, så vi har i den grad hånden på kogepladen. Så har vi en fair pris for et godt produkt. Vi prøver at holde et højt informationsniveau i øjenhøjde. Og så har vi haft et attraktivt afkast, siden vi startede fonden for godt 3 år siden. I MW Compounders der er der ca. 5.000 investorer, og vi har i alt ca. 1 milliard kroner fordelt på de to fonde. Både Dan og mig vi har en lang professionel erfaring med at investere i aktier. Og alle investorer i vores fonde, de ejer de samme aktier i de to fonde. Og hvis jeg skal starte med at fortælle lidt omkring mig selv, så er jeg sådan en aktienørd, der altid har interesseret mig for aktier og investeret i aktier. Jeg har læst Kan Mærk i sin tid, og så har jeg startet min karriere med at være aktieanalytiker, hvor jeg var i Danske Bank blandt andet. Og så har jeg været porteføljeforvalter, hvor jeg har været ansat i det, der hedder Bankinvest og i Nordea. Så var jeg selvstændig investor i en årrække fra 2016 og frem til 2019, inden jeg besluttede mig for at starte MW Compounders og fik Dan med på rejsen. Det har selvfølgelig været en rejse, der er gået rigtig godt, og det er jeg rigtig glad for. Privat er jeg gift med Nina. Jeg er 44 år gammel, og vi har 2 børn sammen. Og mit navn er Dan. Jeg har også lavet aktier i rigtig mange år. De meste af tiden har jeg været i Nordea, hvor jeg både har først været i det Nordea Markets, hvor man har sådan en række selskaber, man skal dække, og så har man det her køb, salg eller hold anbefalinger, og så på et tidspunkt så kom jeg over i det, der hedder Nordea Asset Management, hvor man træffer beslutninger om, hvad der skal være i nogle af de porteføljer, som Nordea har. Og jeg er også gift, det er så med Miriam, og vi har 3 børn, og jeg er 46 år. Hvis man kigger på aktiemarkedet, så er det jo et sted, som vi har investeret i mange år og været glade for at investere. Og den her graf, den prøver at vise lidt noget af det, aktiemarkedet kan, og nogle af de karakteristika, der er ved aktiemarkedet. Så den viser udviklingen i det amerikanske indeks S&P 500 over de sidste 40 år. Og der er især 2 ting, der er vigtigt. Den ene ting, der er vigtigt, det er, at det har jo været et godt sted at være investeret. Hvis man kigger på det i den periode, så har afkastet inklusiv de dårlige år været 8,7%. Og det siger jo noget om, at aktiemarkedet i hvert fald historisk har været et godt sted at være investeret. Det er jo en ejerandel i selskaber, og i og med at økonomien vokser og selskaberne udvikler sig, så giver det også en bedre indtjening, og så i sidste ende giver det også en bedre aktiekurs, en højere aktiekurs. Den anden ting, som vi også gerne vil vise med den her, det er, at aktiemarkedet det er altså ikke bare en lige streg. Den her den viser sådan ligesom en eller anden trendlinje for, hvordan det er gået. Men det, man kan se, det er, at der kommer altså også en gang imellem, hvor man får nogle stryg på aktiemarkedet. For eksempel, hvis nu man lige havde investeret i en .com, kollapset, kan man sige, alle de her tech-selskaber omkring årtusindskiftet, jamen så falder aktiemarkedet altså 50%. Og hvis nu man havde købt lige inden finanskrisen på toppen, jamen så faldt markedet er altså 57% i det amerikanske marked, og det globale aktiemarked var måske endda lidt værre. Og det, man så kan se, det var, at det tog 5,5 år, inden man var tilbage igen. Og grunden til, at vi også synes, det er vigtigt, og det er jo, at man skal ligesom have en længere tidshorisont, når man investerer i aktiemarkedet. Det er derfor, man typisk siger, at man skal have måske 5 til 7 år, fordi det netop er, at man kan jo komme ind på et dårligt tidspunkt, og derfor er det godt at have det in mente, at der kommer altså også nogle dårlige perioder på et tidspunkt. Men stadigvæk, vi synes, at aktiemarkedet er et attraktivt sted at være investeret. Det er derfor, vi selv har investeret vores penge, og der er i hvert fald historie for, at det også er et godt sted at være investeret. Så vil jeg gerne fortælle om vores investeringsproces, som er den proces, vi arbejder efter, når vi udvælger aktier til porteføljen.
Når vi kigger på et nyt selskab, så laver vi selvfølgelig altid en strategisk analyse, hvor vi kigger på selskabet og på ledelsen og produkterne og kunderne og leverandørerne og alt det, der sker i omverdenen omkring virksomheden eller konkurrenterne osv. Og den analyse, den føder så ned i nogle finansielle nøgletal, og der skal der ligesom være tre finansielle nøgletal, der er på plads, for at en aktie, det kan være en compounder. Og en compounder, det er jo sådan en aktie, som man kan være langsigtet aktionær i, og så skal den gerne slå aktiemarkedet. Og for at det kan være tilfældet, så skal der ligesom være tre finansielle nøgletal, som er på plads. Det første, det er, at der skal gerne være en eller anden form for organisk omsætningsvækst. Der er meget få eksempler på selskaber, som har slået markedet på lang sigt, hvis ikke de har udviklet sig. Det næste, vi kigger på, det er, at det skal gerne være, det er lidt teknisk begreb, vi vil gerne have det, der hedder godt afkast på investeret kapital, og det betyder, hvor meget afkast får virksomheden ud af den kapital, den investerer. Og der kan vi godt lide selskaber, som har et rigtig højt afkast, fordi det gør, at de kan vokse, uden at de skal binde alt for meget kapital, og det gør, at som aktionærer, så kan vi både få vækst og udbytte samtidig med. Og den tredje ting, vi kigger på, det er det, vi kalder kapitalallokering. Og det er, hvad gør selskabet med pengene, når de er færdige med at drive den daglige forretning? Og der kan de jo gøre tre ting. Der skal selvfølgelig gerne være et overskud, det er der nu også i de fleste selskaber, eller nærmest alle sammen med dem, vi investerer i. Men det overskud kan de så bruge til at enten udbetale et udbytte, sætte pengene hen på balancen, eller gå ud og lave opkøb. Og det vi godt kan lide som aktionær, det er at investere i virksomheder, som enten betaler pengene ud til investorerne, eller som er gode til at lave værdiskabende opkøb. Og specielt det der med opkøb, det kan være et selskab, hvor der et sted, hvor der er rigtig mange selskaber, der ligesom ikke tjener aktionærerne godt nok. Det kan være, at direktøren han gerne vil lave sådan noget imperiebyggeri, hvor han går ud og laver en masse store opkøb, fordi det giver god omtale i medierne, når man kommer på forsiden af børsen som en visionær chef. Men i virkeligheden er det ikke altid i aktionærens interesse, så derfor er det selvfølgelig en rejse, vi helst ikke vil være en del af. Men hvis de tre ting er på plads, så går vi skridtet videre, så laver vi en værdiansættelse af selskabet. Vi prøver simpelthen at lave vores beregning af, hvor meget synes vi egentlig, det selskab det her det er værd, og det sammenligner vi med, hvor meget det handler til på børsen. Og så skal der jo gerne være en upside, der skal gerne være, at vi skal gerne vurdere, at selskabet er mere værd end den værdi, det har på børsen i øjeblikket. Det sammenligner vi så med de selskaber, vi i forvejen har i porteføljen og de ting, vi ellers sidder og kigger på. Og det afgør så, om selskabet kan gå ind i porteføljen, eller om vi sætter det hen på vores udskiftningsbænk, det vi kalder watchlisten, som er selskaber, vi følger med i og holder øje med, som egentlig lever op til alle vores kriterier, men som ikke for nærværende kan gå ind i porteføljen. Så det er vores investeringsproces, det er de fire trin, vi kigger på. Og hvis du ser på vores hjemmeside, kan du også se videoer over de selskaber, vi har investeret i, hvor vi løber de her fire trin igennem for alle selskaberne. Så kan man sige, jamen det vi gerne vil, vi vil jo gerne købe gode selskaber, så på en god langsigtet rejse, og det kan man sige, vil alle ikke det? Ja, det vil de måske nok ikke helt, når det kommer til stykket. Så derfor har vi prøvet at fortælle, hvordan er det, vi investerer i forhold til alle mulige andre ting, man kan møde, hvis nu man er på udkig efter nogen, der skal investere i aktier for en. Og vi har prøvet at lave sådan nogle kasser, der fortæller, hvordan kunne man tilgå sådan en investeringsstrategi, og hvordan scorer vi så, hvis vi selv skal sige det, på forskellige parametre. Man kan være det, der hedder top-down investor. Det betyder, at man for eksempel kigger på sådan nogle faktorer, siger, jeg er makroinvestor, så jeg kan sige noget om, hvor økonomien skal hen, og i nogle scenarier skal man gøre én ting, og i nogle scenarier skal man gøre noget andet. Det kunne også være sådan noget tematisk. På et tidspunkt var der jo meget det her med grønne investeringer. Da vi startede, der var ligesom det eneste, folk kunne sige, det er jo sådan meget tematisk, hvor man investerer grønt, og så går man måske ikke helt så meget op i de underliggende selskaber. Alternativt det er, at man går utrolig meget op i de underliggende selskaber, og det er jo den måde, vi bevæger os henad i MW Compounders. Vi bruger meget krudt på de enkelte selskaber, vi hører deres regnskabspræsentationer, vi kigger deres regnskaber igen, vi prøver at forstå konkurrenterne, så på den måde så er vi det, man kalder bottom-up investor. Så kan man jo have en sådan kvalitativ tilgang eller en kvantitativ tilgang til investeringer. En kvantitativ, det kan for eksempel være sådan en stor computer, der fortæller en, hvad man skal investere i. Det kan også være nogen, der bruger det, der hedder teknisk analyse, eller nogen, der siger, jamen når der bare er momentum i en aktie, så skal man købe den. Der er vi mere sådan kvalitative, hvor vi igen kigger på, jamen hvad er det egentlig for et selskab, vi investerer i, og hvad er det for en kvalitet. Vi bygger selvfølgelig også modeller på vores selskaber, men det er ikke det. Vi har ikke sådan en motor, der spytter idéer ud. Det er god gammeldags ved at møde selskaber, kigge på konkurrenter, høre hvad andre investorer investerer i, som vi har tillid til, og så sige, kunne det være noget, der kunne passe ind i vores portefølje.
Hvis man så kigger på bredden af en portefølje, jamen så kan man have en meget bred portefølje eller en meget koncentreret portefølje. En bred portefølje, der er meget snak om det her med passive investeringer og indeksinvesteringer. Der kører man basalt set hele aktiemarkedet, og det er jo en investeringsstrategi. Og så alternativt, så kan man have en ret koncentreret portefølje. Der er nogen, de har måske 5 eller 10 selskaber. Der ligger vi sådan forholdsvis koncentreret. Vi har 20-30 aktier, og det synes vi er en god spredning, fordi det betyder, at når der er sådan en aktie, som virker, og så er det jo rart, hvis der er noget, der stiger 2 eller 3 gange, så er det rart, at vi har så meget i aktien, at vi faktisk kan mærke det i porteføljen. Men en gang imellem, så må vi også konstatere, at der sker nogle makroøkonomiske ting, eller der sker ændringer i selskabet, eller vi bare har været for optimistiske, og så er det rart, at vi ikke har puttet alle pengene ind i en aktie, eller ganske få aktier. Så på den måde, så har vi en forholdsvis koncentreret portefølje, men også en spredning på geografier og forskellige sektorer, det kommer vi tilbage til. Ellers så kan man sige, jamen vi leder jo efter selskaber på en høj kvalitet. Man kan have selskaber af lavere kvalitet og høj kvalitet, og man kan sige, jamen man kan godt være for eksempel en turnaround, hvor man siger, jamen jeg vil købe selskaber, som måske er lidt lav kvalitet, men hvor jeg tror, der er en forbedring. Og alternativt, så kan man købe de bedste selskaber i verden. Og der kan man sige, jamen det vil vi jo alle sammen, vi vil gerne købe de bedste selskaber i verden, men det, der er vigtigt for, at en aktie skal virke, det er både, at man skal have et godt selskab, men man skal også købe det på et tidspunkt, hvor værdiansættelsen er attraktiv. Og det er ligesom den næste del af det, og tit så er det jo det, at de bedste selskaber i verden, det har de fleste også forstået, og det gør, at de kan også være til den dyre side, og der prøver vi, og vi har ret meget fokus også på, hvad er det for en pris, vi betaler, sådan at de her compounder-selskaber, de også bliver gode compounder-aktier, fordi vi får den købt på et tidspunkt, hvor værdiansættelsen er attraktiv. Og det vil sige, at der ligger vi sådan, vi køber ikke bare ting sådan noget deep value, altså hvor man kan sige, at det er selskaber, som i virkeligheden ikke rigtig har de her karakteristika, vi leder efter, men de er bare utrolig billige. Den type aktier køber vi ikke. Vi leder jo efter de her tre ting, som Johannes han fortalte om. Men vi har heller ikke det her, hvor vi bare køber et eller andet tema, og så er lidt ligeglad med værdiansættelse, for eksempel, som man har set inden for grønne investeringer på et tidspunkt. Så det er de to ting, som man ligesom skal forstå, vi prøver at balancere. Vi prøver at købe selskaber, kan man sige, den gode tredjedel af, hvad man kan købe, hvis vi kan finde dem på et tidspunkt, hvor værdiansættelsen er attraktiv. Og det, der tit sker, det er, at selv gode selskaber, de kan komme i en situation, hvor de rammer bum på vejen, og så er det typisk der, vi også lige kigger på dem en gang til, hvor vi siger, at et kvalitetsselskab, som har ramt et eller andet bum på vejen, det er sådan noget, det vi godt kan lide. Hos MW Compounders, der har vi 2 investeringsfonde, du kan investere i. Vi har en udbyttebetalende og en akkumulerende fond, og det er de samme aktier, der ligger i fondene med de samme vægte. Vi spejler dem op imod samme modelportefølje. Grunden til, at vi har 2 fonde, man kan investere i, det er simpelthen de danske skatteregler, som gør, at det kan være mest fordelagtigt at købe den ene eller den anden, afhængig af, hvilket skatteregi man investerer ud fra. Det, der ligesom er tommelfingerreglerne, det er, at hvis man investerer for frie midler, så skal man købe den udbyttebetalende, fordi at der er man realisationsbeskattet, så det vil ofte være det mest fordelagtige. Hvis man investerer for selskabsmidler eller pensionsmidler, så kan man købe både den ene og den anden, fordi at der man lager beskattet under alle omstændigheder. Ofte vil det være kan det være lettest at vælge den akkumulerende, fordi man ikke så skal ligge og bøvle med geninvestering af udbyttet. Og til slut, hvis man har det, der hedder virksomhedsskatteordning, altså det er typisk sådan noget som læger og landmænd og fiskere og revisorer og advokater, en VSO-ordning, så kan man kun købe den akkumulerende afdeling. Det er simpelthen reglerne, der er sat sammen sådan. Men i og med, at vi har de her 2 afdelinger, så kan man sådan set finde den afdeling, man har lyst til at investere i, og det bør passe uanset, hvilket skatteregime man har sin formue i. Og der har vi en fair pris for et godt og enkelt produkt. Det koster 1,15% om året at være med, og det er altså omkostninger, som trækkes løbende. Så når man ser vores afkast, historiske afkast, så er det altså efter de omkostninger, der er med at være med. Og den måde, det rent faktisk foregår på, det er, at det bliver ligesom trukket lidt hver eneste dag, og det vil sige, at det er til den hver tid udstående formue. Så koster det 0,3% at komme ind i fonden, og 0,3% at sælge igen, medmindre man kan finde nogen på børsen, som også vil den anden vej, altså købe eller sælge. Og grunden til, at det koster det, det er fordi, der er nogle omkostninger ved, hvis vi får nogle flere penge ind i fonden, jamen, så skal vi både betale noget aktiekortage og noget valutaomveksling, og der er nogle lande, hvor man skal betale nogle skatter, og det er det, de skal dække. Og det er simpelthen for at beskytte, kan man sige, de langsigtede investorer, at de ikke bliver ramt af de omkostninger, der er ved, at der er nogen, der træder ind og træder ud af fonden.
Og så er det klart, så er der nogle handelsomkostninger. Hvis nu vi sælger en aktie og køber en anden, så er der det med nogle indirekte handelsomkostninger, som jo svarer til det, man selv vil have, hvis man selv sad og investeret. Vi får typisk lidt bedre forhold, end man gør som almindelige private investor. Men det er ligesom det, man skal forholde sig til. Det er især de der 1,15, fordi det er den løbende omkostning, hvorimod de 0,3, jamen det er en engangsomkostning, og det betyder selvfølgelig noget, hvis man vil ligge og købe frem og tilbage. Men hvis man er langsigtig investor, så er det altså ikke det, der er det afgørende. Så er begge vores fonde børsnoteret, og det betyder, at det er meget let at blive medinvestor. Du skal simpelthen bare have et værdipapirdepot i din bank. Din normale bank kan du bruge, og du kan bruge Nordnet, eller du kan bruge Saxo Bank. Vi har ikke nogen minimumsinvestering, og derfor kan man også du kan investere med et meget lille beløb, og du kan også investere med et meget stort beløb. Du kan handle depoterne, dem kan du handle, eller beviserne, dem kan du handle på børsen. Den er åben fra 9:45 til 5:05 hver dag for handel med investeringsbeviser. Og du kan gå ind på vores hjemmeside, og så kan du se, hvad den indre værdi er, og hvad for en pris du skal lægge ind i din netbank, når du ønsker at handle for at købe beviserne. Mange netbanker har også noget, der hedder en markedsorder, som også bare en funktion, man kan bruge, hvor banken så sørger for, at du får den rigtige kurs. Hvis man så kigger på, hvordan MW Compounders er opbygget, så vil man sige, at det, man investerer i, det er sådan set en stor pulje af penge. Der er så to forskellige, der er den udbyttebetalende og den akkumulerende. Det er samme princip for begge to. Hvis man nu tager den udbyttebetalende som eksempel her, så er det den, man ligesom kommer ind i. Alle pengene ligger derinde, og så har man så nogle investeringsbeviser. Så det, man køber, det er sådan set et medlemskab af den her klub, der hedder afdeling MW Compounders. Det vil sige, at man som medinvestor, så køber man ind i fonden, og det koster som sagt de her 0,3, og så modtager man nogle udbytte, hvis det er en udbyttebetalende fond, og hvis man sælger, så koster det også 0,3. Og Johannes og mine penge, de ligger også investeret herinde, og alle dem, der så er med, de her 5.000, de ligger så ind i den her kasse. Den måde, det foregår på, det er, at det er en investeringsforening, der hedder IA Invest, som har flere forskellige investeringsafdelinger, hvor vi har to, og der ligger også nogle andre. Og det er simpelthen det, man kalder en white label løsning, som betyder, at det er en måde at få nogle skalafordele. Det, som den investeringsforening laver, og der udpeger en bestyrelse, som skal varetage investorernes interesse, og det betyder, at alle pengene ligger også inde i fonden, og Johannes og jeg har ikke adgang til pengene. Og man køber via sin bank, eller via Nordnet, eller Saxo Bank, eller hvor man nu har sine penge hen, så man kan ikke engang overføre penge til os. Det, der så sker, det er, at der er ligesom to, der sørger for, at det her det kører. Der er det, der hedder Investadministration, som er ejet af Lån og Spar Bank, og det er dem, der sørger for at beregne, hvad er den rigtige indre værdi for selskabet, altså hvad er det, man kan handle til på børsen. De holder styr på at indrapportere til Finanstilsynet og alle de her ting. Og det Johannes og jeg, vi så laver i det, der hedder MW Compounders APS, jamen det vi gør, det er, at vi giver investeringsrådgivning til investeringsforeningen, og det får vi så et honorar for. Så det gode er, at alle pengene ligger inde i den her kasse, og det er fuldstændig main til den måde, som man for eksempel vil se Danske Bank. Så vil man have det, der hedder Danske Invest, og så vil man have Danske Banks administrationsselskab, og så vil man have noget, der hedder Danske Capital, som styrer det her. Så på den måde, så er det sådan den her danske struktur, som er helt, helt almindelig, og som man også kender fra alle de andre, og også fra bankerne. Så prøver vi hos MW Compounders at have et højt informationsniveau. Og den måde, du kan følge med på, det er, at du kan gå ind på vores hjemmeside og tilmelde dig vores nyhedsbrev. Vi plejer at sende 4 nyhedsbrev ud i løbet af året, hvor vi fortæller om, typisk engang kvartalet, når kvartalet er slut, hvor vi fortæller om, hvad der er sket i det sidste kvartal. Hvad er gået godt, og hvad er gået skidt, og hvad er det for nogle ting, vi ser i porteføljen? Hvad har vi købt, og hvad har vi solgt? Så plejer vi at udsende en video, også lægge en video på YouTube, når vi køber nye aktier til porteføljen, hvor vi gennemgår investeringscasen og forklarer, hvorfor vi har købt aktien. Og så nogle gange kan vi sende en særlig mail ud, hvis der er sket et eller andet, vi har behov for at informere om. Den anden mulighed, du har for at følge med, det er, at du kan blive venner med og følge os på LinkedIn. Du kan både følge vores personlige profiler og vores virksomhedsprofil. Vi plejer at skrive cirka en gang om ugen på LinkedIn, enten Dan eller mig. Så har vi jo været i gang siden november 2020, og i den periode har der været et godt og attraktivt afkast, både absolut og relativt. Når vi snakker om absolut, så ser vi på, hvor meget har der været. Det her det er ud til udgangen af
af 23, jamen så har vi haft et afkast på knap 59%. Så det har altså været et ret godt afkast, det har givet. Hvis man kigger til på det globale aktiemarked, jamen så har afkastet været 39% i perioden. Så det har altså også været på et tidspunkt, vi har været i gang på et tidspunkt, hvor aktiemarkedet har været godt. Der har simpelthen været et godt afkast i aktiemarkedet. Det absolute, kan man sige, det er, at aktiemarkedet har hjulpet os. Og så det relative, det er det her med, hvordan har vi så gjort det i forhold til aktiemarkedet. Så efter de omkostninger, der er med at være med, jamen, så har det været omkring 20% i mere afkast. Det, man skal huske, det er, at de historiske afkast er ikke garanti for, hvad der kommer til at ske fremadrettet. Der kommer gode og dårlige perioder, det kommer der også for os. Så nogle perioder vil vi også være efter aktiemarkedet. Men vi er glade for, at vi i den periode, vi i hvert fald har været i gang frem til 23, har vi hvert år gjort det lige lidt bedre end aktiemarkedet, og især 22, som jo var et lidt trist aktieår, jamen der gjorde vi det egentlig noget bedre end aktiemarkedet. En anden ting, man måske også kan overveje, det er, at det er jo de globale aktiemarkeder, vi investerer i, og det vil sige, at i 21, hvor aktiemarkedet bare bullerede afsted med knap 28% op, jamen det var også der, vi havde et godt absolut afkast med 31%, og i 22, hvor aktiemarkedet havde det svært, jamen det faldt 13%, og der var vi så glade for, at vi kunne tabe lidt mindre, men vi var altså også nede. Og det er også den måde, man skal tænke omkring en investering hos os. Det er, at det er altså aktiemarkedet, vi investerer i, fordi vi synes, det er et godt sted at være investeret. Men det betyder også, at hvis aktiemarkedet tager en ordentlig tur nedad, så skal man også forvente, at vi følger med nedad. Og vi håber selvfølgelig, at vi kan gøre det, at vi ikke falder helt så meget. Og det gengæld også, når aktiemarkedet stiger, så skal man også forvente, at vi vil stige med aktiemarkedet. Så arbejder vi også med ESG og bæredygtighed i vores investeringsfonde, og det foregår på den måde, at vi selvfølgelig køber selskaber, som vi synes er på en god langsigtet rejse, og det indebærer også ofte i sig selv, at selskaberne godt ved, at de skal opføre sig ordentligt på lang sigt. Men udover det, så laver vi jo, når vi investerer i selskaber, så laver vi en analyse af deres bæredygtighedsprofil, det gør vi med hjælp med nogle analyser udefra. Og på baggrund af de analyser, der vurderer vi så både, om vi kan investere i selskabet, og hvis vi investerer, om der er nogle ting, vi skal være særlig opmærksom på, og måske påpege over for selskabet, når vi har dialog med dem. Vi er klassificeret som det, der hedder en artikel 8-fond. Det er også det, der hedder en lysegrøn fond, og det betyder, at ESG og bæredygtighed er indarbejdet i vores investeringsproces, men det er ikke et mål i sig selv at investere i selskaber med en høj bæredygtighed. Vi er også underskriver af FN's principper for bæredygtige investeringer, det der hedder UN PRI. Og du kan læse mere om det her på vores hjemmeside under ESG og bæredygtighed. Hvis man så kigger her, det er en oversigt over, hvordan vores portefølje så ud ved udgangen af 23. Og det vil jo ændre sig over tid, fordi der er nogle selskaber, vi engang mellem sælger, og så køber vi nogle nye. Men hvis man kigger på den her oversigt, så det den viser, det er i hvert fald, at vi har noget på forskellige geografier. Vi har noget i Norden, som er her, vi kommer fra, men også generelt set i Europa har vi en række selskaber. Så har vi nogle amerikanske selskaber, og så har vi nogle asiatiske selskaber. Man kan også se, at vi har noget i forskellige sektorer. For eksempel så har vi en dæk, der hedder cyklisk forbrug. Der har vi nogle selskaber, og vi har for eksempel noget i finans, og vi har noget inden for sådan noget sundhed, forskellige medicinalselskaber. Så det viser noget om, jamen vi prøver at have noget på forskellige geografier, og vi prøver at have noget i forskellige sektorer, fordi det giver god mening. Så vi kommer altså ikke til at proppe alle vores penge over i amerikansk teknologiaktier, eller dansk biotek, eller hvad det nu kunne være. Så vi prøver at have en balanceret tilgang til og have lidt af hvert med de her 20-30 compound aktier. Så vil jeg også lige fortælle lidt om, hvordan vi laver vores porteføljekonstruktion og risikostyring. Og jeg vil sige, en af de ting, som vi jo i princippet bliver indbygget rent risikostyringsmæssigt, det er, at vi prøver at investere i selskaber, hvor vi har lyst til at være aktionær i 5-10 år. Og det gør jo, at vi prøver at finde nogle selskaber, der har en langsigtet god forretningsmodel, hvor vi sådan set kunne eje aktien i 10 år, hvis børsen var lukket. Og vi prøver også at købe dem på et tidspunkt, hvor der er en god værdiansættelse. Det er sådan set to risikostyringsparametre, der er ret gode ud fra sådan en absolut risikobetragtning. Og så kan man sige, at næste ting, det er, at vi har en ret koncentreret portefølje. Vi kender vores selskaber super godt. Vi følger med i alle regnskaberne. Vi lytter ind til, når de har conference call. Mange af dem har vi møder, virtuelle møder med ledelsen, hvis det kan lade sig gøre. Så på den måde, så føler vi også, at vi kender vores selskaber virkelig godt.
Og så som Dan sagde, vi har den her spredning på porteføljen, det betyder også rigtig meget. Og vi har også investeret langt hovedparten af vores egen penge i fonden, så det gør også, at vi er ret opmærksom på ikke at købe en masse aktier, der eksploderer op i hovedet på os. Og så er der også en lovgivningsmæssig ting. Der er nogle lovgivningsmæssige spredningsregler, der hedder 5-10-40, som gør, at vi må ikke eje over 10% i nogle aktier. Og de aktier, hvor vi ejer over 5%, der må vi tilsammen højst have investeret 40% af porteføljens penge. Så det gør også, at der er en spredning i porteføljen, ud over det, vi også har sagt, at vi vil have mellem 20 og 30 aktier i porteføljen. Det var det, vi havde valgt at tage med i dag. Vi håber, du fandt videoen interessant, og hvis du har nogle spørgsmål eller kommentarer, så er du meget velkommen til at tage fat i os. Og hvis du skulle lyst til at se den her præsentation, og eventuelt også læse appendix, hvor der er lidt mere information, så kan du finde det på vores hjemmeside. Tak for i dag. Hej. Hej, hej.